Der var en god gammel afholdsmand, og han skulle efter Kvark. Der var en god gammel afholdsmand, og han skulle efter Kvark. Ja, han skulle efter Kvark. Ja, han skulle ud efter yoghurt og ymer og skummelmælk og kernemælk og så det livssalige Kvark. Den er fin, den er toppen, hæld kaffen i koppen, fordi kaffe fra koppen i kroppen er sundt. Får er vi nok til at tage sig en kop til, hvis vi hælder fløden i, før vi rører rundt. Mine knæ bliver som voks, og det ender i koks, hvis jeg vælter mig i kildevand on the rocks. Jeg bliver en kujonmand af 14 citronmand, husarerne er altid alkoholfri. Nogle drikker brændevin, bayersk øl på gonjevin. De er nogle slimme svin. De tåber går og råber, når de drikker sig en svir. Men hør nu, hvad jeg siger. Du skulle Købe dig en tomato juice. Den er uden ros. Den giver ingen roser, når